Hej alle sammen! Jeg har købt en ny kamera! Yeah! Og nu skal jeg pakke det op for anden gang! Det er så sindssygt, jeg glæder mig som, og jeg har ventet på det i så lang tid. Og nu får jeg det endelig! Så. Jeg åbner den nu! Ups. Det så I ikke, jeg gjorde. Ej, jeg glæder mig så meget til at vente til det her. Det bliver rigtig fedt. Jeg ved det, venner, I kommer til at elske det her. Jeg ved det. Jeg elsker det allerede til jer, når jeg ser det. Ej, jeg glæder mig så meget. Og jeg har ventet så længe på det her. Så. Et øjeblik. Lamma, hammer. Jeg glæder mig så meget, nu åbner den. Tro mig, I kommer til at elske det her. Det her, det er verdens sejeste kamera. Tro mig. Og jeg har åbnet kassen. Og i kassen er der sådan en mærkelig Robert White. Mærkelig papir. Og så er der det ligner kæmpe bobleplast. Jeg vil lidt til at prikke i det, men jeg tror ikke, det er så godt. Men så. Men det er der så rigtig meget af. Og så er der mindre sådan nogle runde isterning-figur ting. Og så er der selve kameraet. Og så er der mere bobleplast. Og så er der kassen. Den er så sej. Og nu kommer vi til kameraet. Så. I kommer til at elske de her venner. Og det er fra Ebony, så I bare lige ved det. Og der er nogle rigtig fede ting for resten. Nå, men her er der mere bobleplast. Og nu kommer kameraet, men jeg tror lige, jeg venter til anden. Bobleplast. Mere bobleplast. Og mere bobleplast. Tro mig, I kommer til at elske det. Og bobleplast igen. Og så er den pakket ind i den her pose her, som jeg ikke lige ved, hvorfor den er her, men den er her bare. Ja. Og så er der... Jamen, her er det! Og så... et læder ting. Så er der Ebony igen. Der er rigtig meget Ebony. Jeg ved ikke, hvad de reklamerer for helt, men det er mærkeligt. Og så er der sådan 4 knapper her. 2. Og nu skal I sætte linse på, som er den her smukke lille modelting, som jeg lige har fundet. Så du gør sådan her, at du tager den nederste, den hvor der er sådan en lille prik på her bagved, den sætter du sådan hernede, den nederste, og så sætter du den, nej, vent det var forkert. Du skal vende den om, undskyld. Og så, der er den der lille prik hernede, så hvor der ikke er noget i, den lægger du så nederst her, og så sætter du den op her. Ikke? Når du kommer til det, så tager du den her heroppe, sætter den ned. Og så er den klar til at bruges. Og ja, så er det. Det er ligesom et gammelt foto. Det er sindssygt rigtig fedt. Og jeg ved, at I alle sammen kommer til at lide det. Og hvem elsker ikke et gammelt kamera? Så
Vi ses alle sammen i næste video. Hej.